du vil. Okay. Ja. Ups. I skal ikke have nogen hatte på eller noget. Okay, klar. Ja, den kører. Hej! Hej! Hej alle sammen. Hej. Og velkommen til vores første vlog i den første prøveuge. Sidste dag i den første prøveuge. Ja, præcis. Altså dag 4. Dag 4. Ja. Det er en rigtig god dag i dag. Yep. Eller? Ja, det vil sige, vi har ikke nogen instruktør, men altså... Vi har heller ikke nogen dramatiker, og vi har heller ikke nogen producent. Nej. Men udover det går det godt. Vi er alene hjemme Ja. i dag. Mor og far er her ikke. Nej. Men Men vi er har, glade, altså. vi har en instruktørassistent. Ja. Isabella. Yay! Hej! Yes. Det er Og præcis det. vi vil lige vise jer lidt rundt i vores prøvelokale her og se, hvordan det ser ud, hvad vi har brugt ugen på. Så Vi har jo blandt andet kigget på kostymer, kan man Vi har sige. lavet impro i kostymer. Vi har fået vi har prøvet nogle forskellige karakterer af. Blandt andet Kung Fu Killer Cat. Og så ved jeg ikke, den her, den har vi vist ikke... Jo, den brugte vi Jo, også. det var den Kung Fu Killer Cat havde på. Ja. Ja. Hvor er resten henne? Nå jo. Jeg har fået en sports-BH af til... Først hed hun Lisette, men så blev det til Emma, fordi vi snakker om, at Lisette det var måske ikke så brugt. Der er ikke så mange af jer, der hedder Lisette. Nej. Men Emma er et rimelig populært navn. ja. Så det var Og så har vi Karsten. Ja, han er her. Nej. Fun fact, Karsten. Faktum. Dette er en vlog. Ja. Måske skal Carsten faktisk også have briller på. Det havde Ja. han i går. Nej, det er rigtigt. Men hvordan synes I, det er gået sådan den her uge? Det kunne godt gå bedre. Mhm. Altså, Ja. vi er ikke peaked. Nej, det kan vi vist roligt sige. Jeg har fået 5 point. Jeg har fået 7 point. Ja, Steffen han har fået 2. Nej, det var så maksimum point, jeg Nej, har fået. Ikke? du fik bare flest point i den improøvelse. Nej, jeg er ret sikker på, at jeg havde fået maksimum point i det hele. Det var Så lige Rasmus jer, har der givet os point i den her uge, og jeg har fået 5, og Og Maria. jeg fører. Ja, og jeg kan læne mig lidt tilbage i næste uge. Kan der ikke en 2? Jeg har ikke to, jeg har maksimum. Der er ikke Nej, maksimum men point, prøv altså. Nej. Det Nej, Videre. det er også lige meget. Ja, Vi vi har noget her på gulvet. Det er Rebecca, som er vores scenograf, der Nå ja, hun er heller ikke i dag. Vi er heller ikke nogen scenograf. Nej, ingen scenograf. Nej. Vi er alene hjemme. Det er det. Og der er taget en lille note her, for eksempel. Ja. På, Kan jeg lige fange? i en af firkanterne. Der står mor. Ja, så det der mor skal være. Kan jeg vide? Det får I at vide i forestillingen, hvad det kan. Det der, det Hvad har er vi? Emma. Ja. Det var blandt andet det, der skaffede mig maksimum point. 2 Nej, point. fordi det var ikke den, der Maksimum fik point. Så hold nu op. Maksimum point. Ja. Vi lever i din egen lille verden. Vi har en boom blaster. Ja. Den er her. Den kan spille nogle gange. Og ellers så... Glæder vi os jo bare til næste uge, ikke? Jo, præcis. Og se. Eller... Nu står Isabella og sms'er. Ja, det er så Så alvorligt tager hun sin opgave. et meget aktivt prøverum, kan man sige. Nå, men det var det for nu. Ja! Kan I have det godt alle Skal sammen? vi se Lego The Movie? Ja. Nå ja, vi skal se film og spise popcorn nu. Hvor mor og far er ikke hjemme. Når mor og far, og det er faktisk far, der har sagt, at vi skal gøre det. Ja, præcis. Så vi må godt. Ja. Nå, kan I have det godt? Vi ses. Ses næste uge! Hej hej. Hej, god weekend!